Jeg kan ikke mønne til billeder op, det kan jeg ikke mønne. Jeg er spændt. Jeg troede, det var en pige. Altså, det kan jeg ikke. Og hvor er det? Det er sgu det her, ikke? Og så er sådan noget, who will give this bride to be with? Ej, det er Nå, det er sgu da meget godt. Kan man ikke kalde det først? Skal vi det? Og så præsten skal gå i gang der. Nej, det må ikke gå herned. Vi skal op til alder, vi skal ligge ned sådan et sted. Det kan jeg ikke. Vi skal træne på de der... Der er de der Så siger præsten, nu puder. Nu skal jeg have... Filmer du? Ja. Og nu vil jeg filme knæ. Okay. Er det sådan en blanding af kristelig og jødisk? Kære venner, vi er forsamlet her i dag for at... Er der ikke der filmer? Jeg kan ikke lide det. Er der ikke der filmer? Jo, det er der. Film. Film. Jeg kan filme mig, hvis du filmer også. Okay, forfra. Forfra, det kan man ikke. Op igen. Så. Kære venner, fordi jeg... Ja, vi er samlet her i dag for at ende i dine mennesker. Der er alle fulde. Herre, vi er kommet ind i dit hus for at prise og lovsynge. Du er Amen. Amen. Det er lige Det er lige meget. Nej, det er ikke. Sådan her så. Det skal være sådan her. Nej, sådan her. Ja, Vi skynder os lidt. Det er det ikke. okay, så synger vi bag. Ja. Kan vi komme op stå snart? Det kan vi ikke engang komme. Du skulle have velsignet os, det er bare det med. Vi vil sige det. Lidt vand. Holy water. Så tilføjer jeg dig, Mia Wagner, vil du tage David Bowie til en perfekte mand i modgang og medgang. Indtil døden er stiller. Indtil døden stiller jeg. Ja. Man skal have ringene, når man siger sådan noget. Nej, Jo. vi kan tage ringen der på bagefter. Så tilføjer jeg dig, David Bowie, hvis du tager Mia Wagner. Sagde hun ja? Står i medgang og modgang, indtil døden stiller jeg. Du vil altså. Så giver I hinanden hånden her på. Skal hånden på det? Det er en kolde bare. Altså, det er Ups. Hallo? Jeg prøver at tage billeder her. Du må nu kysse bruden. I skal ikke kysse. Vent lige, stop. Hallo, stop. I skal lige kysse, mens jeg får et billede af det. Ja, I skal kysse rigtigt. Så bliver det Nej, I skal kysse rigtigt. Bare på munden. Der er noget venskabskys. Hallo, jeg prøver at tage billede her. Det er godt for filmen, man kan ikke Jamen, så er den hele vejen. Jeg vil skille.